Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til anden episode af Blox SMP sæson 2. Jeg tænkte, jeg lige vil starte heroppe, så vi lige kan få et overblik over, hvad der er sket. Vi kan se, der er der noget aktivitet, der løber lige en gut forbi vinduet her. Jeg føler mig lidt som et eller andet creepy stalker, der holder øje med folk heroppe fra. Anyway, hernede har vi, hvad der er planen om at være min base. Det er hernede. Og den skal vi i gang med at bygge lidt på i dag. Jeg har i hvert fald forlagt nogle grundsten. Bygget et fundament. Fordi at huset det skal være i flere etager. Og den første etage skal være relativt høj, har jeg en idé om. Nu det der, det er i hvert fald lige en start, så vi ligesom kan få en idé af, hvad der kommer til at foregå. Så har Ninja Bob fået sig en bitte ven, der hedder Lassie the Dog, som er kommet ind på serveren her. De har været voldsomt i gang, må man sige. Man når der ikke andet end at logge ud og komme tilbage, og så er der bare gang i farm her i tre etager. Det er fuldstændig vanvittigt, må jeg nok sige. Det er rigtig pænt. Rigtig fedt design, de har med de her hvide sten her. Det er de også gang i her. Nu kan vi se, der står Lassie. Tjekker noget chicken farm. Anyway, vi skal i gang med vores hus her. Og til det har jeg været nede og mine og fundet 9 jern. Det er ikke så meget. Men jeg har fundet de her sten her. Diorite? I don't know. Jeg har fundet de her sten her. Og dem har jeg så poleret. Altså polished her. Fordi jeg synes, at de vil passe rigtig godt til. Og så har jeg lavet noget hegn. Fordi hegn, det er sgu lækkert. en anden ting, jeg lige bør have på mig, tænker jeg, det er noget jord. Det bliver ligesom lige lidt nemmere at skal grave mig selv rundt, eller hvad man kan sige. Så det er super. Jeg er begyndt lidt på en lille design-idé her med, at der skal være ydervæggen her, eller hvad vi kan sige. Hjørnet hedder det. Hjørnet. Der skal være hjørnet her af birketræ, birchwood, sådan noget fence, og så de her hvide sten her. Så det bliver fence, hvide sten, fence, hvide sten, fence. Hvis I kan følge mig, fordi at jeg synes egentlig, jeg prøvede det omvendt. Eller prøvede det, jeg kiggede lige, lavede lige kort ligesom her. Her, det er ikke sådan, jeg har bygget det hele og revet det ned, bare for at vise jer. Tro mig, det vil jeg ikke orke. Men jeg prøvede i hvert fald lige det andet, og det så ikke så godt ud, synes jeg, på grund af den kontrasten, altså hvid med hvid. Så det i starten her, der ville være lidt fjollet, så skulle jeg selvfølgelig tage. Jeg får sgu lige en idé til, hvad vi kunne gøre. Jeg tænker bare, om det vil være fjollet, fordi jeg kan rive birketræen ned, og så i stedet for, så i kanten tage... Det har jeg selvfølgelig ikke, jeg har kun spruce. Jeg ved egentlig set, om jeg havde noget oak. Jeg havde der oak lige der, der var jeg også været lukket ud af det her. Har det egentlig oak her? Det jeg kunne selvfølgelig også tage og gøre. Nu skal det selvfølgelig lige vende anderledes. Men I fatter ideen. For ligesom at kunne give noget farve og kontrast flere, så bliver det sgu lidt mørkt. Det kunne godt være, så det bliver oak. Ja, oak. Hvid udefinerbar sten. Jeg ved ikke at sige navnet hele tiden. Her, så fans. Hvid, fans, hvid, fans, hvid, fans. Det kunne faktisk godt være, at det ikke var en dum idé. Tænk det, det havde jeg ikke lige tænkt over det først nu, selvfølgelig. Så skal vi lige rive fansen ned her. Det tager heldigvis ikke så forfærdelig lang tid. Ja. Altså, det er da ikke, fordi det er helt fortabt, tænker jeg. På en eller anden måde kan jeg sgu bedre lide det, hvis man tager og sammenligner den her side her med den her side. Ja, fordi ellers så kommer det til at blive meget, meget hvidt, fordi jeg tænker mig at bruge birketræ som noget... tag lignende hulumhaja. Så
Det kan godt være. Så spørgsmålet bare, om vi skal have to rækker fans eller en række. De på den måde kan jeg godt lide, at der er to. Må jeg da nok indrømme. Det kan selvfølgelig også være. Det vil se endnu bedre ud. Med en ude i kanten, og så to herinde det næste trin, lad os sige. Nå. Jeg sidder officielt fast. Nå. Det var lidt lille smule akavet, det der. Nå, lad os lige hoppe ud igen. Ved du hvad? Der skal sgu egentlig være to hele vejen, skal der ikke? Det tænker jeg. Det er også mest logisk, at der er ude i kanten. Altså, hvis, nu er det selvfølgelig ikke Minecraft-logik, men rigtig byggeteknik. Der vil du gerne have noget stærkt ude i, som ydermur. Hvad lavede den dude? Noget stærkt, altså de her træstammer her. Og så noget sten. Derefter. Vi kan selvfølgelig også prøve noget andet. Det er godt, det måske er lidt fjollet her. Fjollet at prøve at designe idéer. Nu er det specielt, fordi jeg kan sgu ikke... Alt jeg bygger, det er sgu ikke særlig pænt at se på. Men alligevel, så er jeg en grund frygtelig kredsen. Og det... det er sgu lidt... Lidt nakværdigt, du. Må man da nok sige. Det burde jo ellers ikke hænge sammen sådan. Ved du hvad? Det gør vi. Det er rigtig fint. Duk. Det er lidt problemet med fans, der ikke kan komme op. Ah, jeg gør bare sådan noget. Duk, duk, duk. Ja, ved du hvad? Så det bliver lidt mørkere end det oprindelige design, jeg havde i tankerne. Men heldigvis så vil jeg lave mit tag af birktræ, så det vil selvfølgelig rette en hel del op. Noget andet, jeg kunne prøve. Det er selvfølgelig lige at gøre således. Jeg har sådan en idé om, at der kun skal være én dør der. Måske lidt fæsent, men sådan en eller anden lidt fjollet idé, jeg måske har. Fordi at det der med dobbeltdøre, jeg ved ikke, der er et eller andet, der bare... fortæller mig, det gør jeg sidst, det gør vi ikke igen. Og ja, det skader jo sådan set ikke nogen, så hvorfor ikke? Nu starter jeg bare lige med at få clearet hjørnerne her. Det tænker jeg er en god idé. Og mens jeg gør det, så kan jeg selvfølgelig snakke lidt om, hvad der er hændt os på serveren her, hvad der er sket. Fordi ja, der er nemlig sket det, at altså, endnu en har forladt os. Så hvis vi lige... hurtigt, hvad kan man sige, opsummere sidste gang, der forlod Cookie, også kendt som Oliver. Han forlod os, fordi at han savnede aktivitet, hvilket er fair nok, vi har alle vores. Nu bygger det birketræ igen. Det der med at snakke og, hvad hedder det? Det der med at snakke og gøre noget imens, det er ikke alle, der er gode til det. Og det er tydeligvis ikke nødvendigvis min stærke side. Mens vi lige vender tilbage, så har... ja, så Oliver aka Cookie, han har... omvendt, han har forladt os. Fordi han savnede aktivitet. Og det er jo bare helt i orden, vi er alle vidt forskellige. Så det skal han da selvfølgelig have lov til. Men siden sidste gang til nu, mellem episode 1 og 2 altså... der har vi mistet endnu en, og det er vores kære ejer, Nico, der ikke er i blandt os mere. Jeg kunne selvfølgelig gøre sådan her. Og det gik godt i 2,5 sekund. Ja, det er faktisk... jeg tror faktisk på at bygge det på den her måde her, det kan være en idé. Men Nico, ja. Og det er, ja, det er måske så meget sagt, at han er livet, altså. Nu passer det selvfølgelig ikke i,
længde kontra bredde. Man kan sgu heller ikke. Man kan heller ikke få alt det, man vil have, vel? Godt lige. Det går bare helt heldigt, det der. Nå, men det er måske så meget sagt, fordi at selvom han har forladt os, Nico, så vil han stadigvæk, han vil stadigvæk spille lidt inde på serveren i ny og næ. Og han har joinet en anden server. Han har joinet Cassiopeia. Har han. Og jeg ved ikke en dyt om Cassiopeia, andet end at det vist var samme server som Cookie. Cookie valgte at gå til. Skifte til. Så det er jo, det er jo meget fint, kan man sige. Og så kommer de to til at spille sammen igen, og det er selvfølgelig fair nok, hvis Nico ikke føler, at han har lyst til at spille og filme, optage, whatever, herindefra. Så skal han selvfølgelig ikke gøre det. Vi skal bare gøre det, vi har lyst til, men han vil altså stadigvæk være at se inde på serveren nogle gange, så hvis I pludselig siger, at jeg spiller, og jeg trykker tab her, og hans navn står her, så er det ikke nødvendigvis, fordi han er i gang med at optage igen, så er det bare, fordi han hygger sig stille og roligt herinde. Hvilket jo er helt fint, altså for min skyld, der behøver det her ikke at være et eller andet masse videoproducerende tingling, vi har gang i. Det skal sgu bare være noget, vi har lyst til at lave. Lad os se. Åh, det begyndte at regne. Åh, lad os lige. Jeg ser det, jeg er gang i, det er spruce fence. Jeg skal altså have lavet noget mere, nogle flere planks, og nogle flere, hvad gør sådan noget her. Nu er det mig, der fjoller lidt. Bare gør sådan her. Boop. Så burde der dæme være hegn nok. Og hvis ikke, så må... Ja, så er det sgu en skandale. Lad os se, jeg skulle egentlig have placeret noget birketræ her. Solid. Ah, ved du hvad? Det var sgu lige før, jeg begyndte at hugge det med noget andet her. Det må vi sgu lige gøre således. Duk! Sådan der. Og det vil altså sige, at jeg skal have revet det her ned. Hvilket er helt fint. Derfor jeg bare byggede sådan nogle små skitser, kan vi kalde det. For at hvis der var nogle ændringer lige rent impulsivt fik lyst til, så burde der ikke være noget problem i det. Sådan der. Super. Så lad os få lavet den her side her. Vi gør, laver samme parkournummer, hvilket fungerer rigtig godt. Wow. Jeg er ikke den skarpeste til det her jump her. Må jeg da nok indrømme. Sådan. Den lader vi blive. Okay, så nu har vi det her. Jeg tænker, at vi lige får fyldt ud her først. Wow. Jeg kunne godt bruge en eller anden, der kunne, som jeg bare kunne sige til, hey, dig der, kan du ikke lige fikse det her, fordi jeg, det er ikke, jeg tænker mine intentioner, de skulle, de der er gode nok, altså. Men udførelsen, den er, den er ikke bravende god. Se, bare sådan noget som det her, ikke? Oh. Så det er godt, at vi har mere. Og mere, hvor det kommer fra. Sådan der. Duk. Se, det begynder at ligne noget. Vi skal selvfølgelig også have nogle... Og skal nogle lys til. Det indrømmer jeg gerne.
Jeg tænker, at vi selvfølgelig gør sådan her. Sådan der. Ja, se, nu kører det. Nu kører det. Når vi så har gjort det her lille stykke arbejde, fordi nu, det kan godt være, at jeg vil, som sagt, det kan godt være, at jeg vil bygge lidt højere. Det er derfor, jeg venter konsekvens med ikke at putte tag på nuværende tidspunkt. Fordi jeg tænker, det her, det er lige noget, jeg skal gå og, ja, hvad kan man sige, fundere lidt over. Så der kan I selvfølgelig også, lige hvis I synes, at hey, du kan godt lige bygge det højere, så sig sgu lige til. Se, nu skriver Lassie hernede til mig. Og hvad laver jeg? Jamen, jeg laver vægge til hytten her. Rimelig stille og roligt. Tænker jeg, at vi godt lige kan skrive lidt med ham imens. Det var fint. Sådan. Det kunne godt være, at jeg skulle bruge noget mere fans, det kan jeg godt se. Sådan der. Ah, ved du hvad? Jeg havde da noget mere fans. Hvis du lige får det her lavet fejne. Sådan der. Boop. Stille og roligt bygger i regnen desperat for at få tag overhovedet. Sådan der. På den måde kan jeg bedre lide hjørnerne her, end jeg kan. Okay, her, det ser sgu lidt fjollet ud. Må jeg da nok indrømme. Hvad kan det være? Hvad fanden laver han? Lignet han har stået bare og hoppet. Og noget værre pjat. Vi kunne egentlig godt. Jeg tror det vi gør, det er at vi bygger det en tak længere. Så vi altså gør således. 1, 2, 3, 4, 5. Nu har der en forkert smiley, det var den her. Rigtig fint. Nej. Jeg er en idiot, der. Det vil altså sige, at jeg skal rykke det hele en tak. Åh, shit. Ved I hvad? Det jeg gør her, det er, jeg gør ligesom tv-kok, når jeg sådan noget lidt hjemmefra. Jeg klipper til, jeg har fikset det, og så vender jeg flux tilbage. Så er jeg tilbage igen. Jeg har fået fikset mit lille problem, så nu er hjørnerne amazing. Prøv at se dem. Et hjørne, to, tre, fire. De ser simpelthen fuldstændig fabulous ud. Altså, intet mindre. Så, tada! Det er det, jeg vil have lavet indtil videre, og jeg tænker, at jeg muligvis vil bygge det en eller to takker højere. Simpelthen for en god ordens skyld, fordi taget, det kommer til at, hvad kan man sige, det kommer til at gå et stykke ned. Det kommer eksempelvis til at gå hertil, nedad. Så, hvis jeg nu lavede en tak højere, så behøver det kun at gå dertil. For eksempel, ikke? Det er i hvert fald den idé, jeg har inde i mit hoved. Så jeg skal i hvert fald bygge den tak højere, og for at jeg kan det, så skal jeg simpelthen være i besiddelse af noget mere af den her lækre, lækre sten her. Samt jeg skal selvfølgelig have lavet mig noget. Wow. Jeg skal selvfølgelig have lavet mig noget mere hegn, kan jeg godt regne ud. Så jeg skal altså ned i menen, og det er nemlig noget, jeg vil gøre næste gang.
I episode 3, der skal vi simpelthen på jagt efter det her lækre sten her. Og der er noget kul heroppe, det kan være, vi lige tager det med. Det tror jeg nok, vi gør. Vi skal i hvert fald på jagt efter det. Så forhåbentlig så finder vi en frygtelig masse der, og så håber jeg, I ser med næste gang.